Mit navn er Mille Meyer, og jeg er 37 år. Så er jeg mor til 3 drenge på 12, 11 og 7 år. Og derudover så er jeg uddannet socialrådgiver tilbage i 2012, og har siden da arbejdet med folk, der er sygemeldte med alle mulige forskellige helbredsmæssige problematikker, hvor mit job er at hjælpe dem tilbage til arbejde og til livet igen. Så har jeg taget en uddannelse som coach og terapeut hos Life Academy. En fantastisk uddannelse, hvor jeg har fået en hel masse kompetencer og viden og forståelse, ikke mindst om mig selv. Derudover så har jeg uddannet mig til stressmentor og rækkehealer. Alle de her ting, dem vil jeg bare helt vildt gerne bruge i et stort sumsurium lige her i min lille biks. Jeg er også et menneske og har oplevet alle mulige ting i mit liv, som gør, at jeg har noget erfaring både rent arbejdsmæssigt og livsmæssigt, og ved en masse ting og en masse forskellige ting. Og så elsker jeg at læse og forstå og dykke ned i alt det her med mennesker. Jeg elsker mennesker, jeg elsker at forstå mennesker, og jeg elsker at forstå, hvorfor vi gør, som vi gør. Og tror jo på det gode i alle, tror jo på, at vi alle gør vores bedste. Og nogle gange så har vi bare nogle ting med os, som gør, at det er svært at navigere ud fra det bedste perspektiv. Jeg har også været i gang og er ved en uddannelse i forhold til at åbne det, der hedder mit klarsyn, i forhold til mine fornemmelser, i forhold til min spiritualitet som spirituel rådgiver. Alle de her ting i et stort sumsurium, det håber jeg, at jeg kan bruge til en hel masse, og bruge til at hjælpe og støtte dig videre på din vej.